Kristus er opstanden! Ja, sandelig opstanden. Vi læser fra Gamle Testamentet, salme 23. Herren er min hyrde. Jeg lider ingen nød. Han lader mig ligge i grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny. Han leder mig af rette stier for sit navns skyld. Selvom jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt, for du er hos mig. Din stok og din stav er min trøst. Du dækker bord for mig, for øjnene af mine fjender. Du salver mit hoved med olie. Mit bager er fyldt til overflod. Godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever, og jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage. Amen. Lad os bede sammen. Kom, Helligånd, tal til os, åbenbar Jesus for os, giv os tilbedende hjerter. Amen. Kristus er opstanden! Ja, sandelig opstanden. Ja, det er stadig påske. Og salme 23 i Bibelen, som vi lige læste,
er en af de mest berømte tekster i hele bogen. Kong David skrev den for 3.000 år siden, og den kan stadig røre noget i vores hjerter. Han var selv hyrde David, før han blev konge, så han vidste noget om får. En mand efter Guds hjerte fortælles det om ham. Men Herren er min hyrde, sang han. Jeg lider ingen nød. Og det er fordi en god hyrde vil gøre, hvad end der skal til, for at fårene har det godt. Og sådan oplevede han Gud. Som den hyrde, der på alle områder har omsorg for hans liv. Med alt det, det indebærer at være hyrde. Og David kendte til det liv og til, hvordan en god hyrde ville give alt for sine får. Jesus siger det også ved flere lejligheder. Jeg er den gode hyrde, siger han. Den gode hyrde sætter sit liv til for fårene. Den, der er daglejer og ikke er hyret og ikke selv ejer fårene, ser ulven komme og lader fårene i stikken og flygter, og ulven går på rov iblandt dem og jager dem fra hinanden, for han er daglejer og er ligeglad med fårene. Jeg er den gode hyrde, jeg kender mine får, og mine får kender mig. Jesus er den gode hyrde, og vi er fårene. Det er måske ikke det allermest flatterende at blive sammenlignet med et får. Der findes nok andre dyr, som ville være mere imponerende at blive sammenlignet med. Men Jesus kalder os for får, og David, han er med på den. Herren er min hyrde, jeg lider ingen nød. For han ved, at en god hyrde vil give sit liv for fårene om nødvendigt. Han lader mig ligge i grønne enge, han leder mig til det stille vand, fortsætter han. Vi vælger alle, hvilken hyrde vi vil følge. Om vi er bevidste om det eller ej, så følger vi noget her i livet. Men Jesus vil lede os til de grønne enge. Men et får vil kun lægge sig, hvis det er trygt. Hvis fåret er bange, eller hvis det er generet af fluer eller andet, eller hvis det på nogen måde er uroligt, så vil det ikke lægge sig ned. Men Jesus lader os ligge på grønne enge, for i hans nærvær er vi trygge. Der er ikke noget, som kan give et får tryghed, som hvis hyrden er i nærheden. Jo tættere Jesus er på os, jo tryggere kan vi være i livet. Og så kan vi lægge os og tage for os af det grønne græs. At komme til det grønne græs og det stille vand kan indebære en lang og svær vandring, men hyrden kender vejen derhen. Det kan være farligt for et får at drikke fra en brusende flod, så en stille bæk eller lignende er vigtigt at kende. Et får vil drikke hvad som helst, så det er vigtigt, at hyrden får det hen til det gode vand. Vi fylder os også så nemt med forurenet vand, med alt muligt skidt, som tilværelsen tilbyder os, men Jesus ved, hvad der er godt for os. Den, der tørster, skal komme til mig at drikke, siger han. Den, der tror på mig, skal det gå, som skriften siger, for hans indre skal der rene strømme af levende vand. Han giver mig kraft på ny, han leder mig af stier, for sit navns skyld synger David videre. En hyrde vil altid søge at hjælpe et udmattet får til rette igen, men et får er fuld af vaner, både gode og dårlige vaner. De går det samme sted hen, og de følger de samme stier, som de er vant til. Men vi har brug for, at den gode hyrde bryder vores vaner og leder vejen frem, for han ved, hvor de gode veje går. Dem, der fører til de grønne enge. Følg mig, siger Jesus igen og igen. Men det kan være et svært valg at tage. Og nogle gange er den vej også en svær vej. For selvom jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt, fortsætter sangen. For du er hos mig, din stok og din stav er min trøst. Nogle gange bliver vi ledt gennem mørkets dal. Det er en hård vej. Men læg mærke til, at han leder os gennem den. Vi bliver der ikke. Jeg frygter intet ondt, for du er hos mig. Du er hos mig i alle situationer. Du er hos mig i mørke prøvelser, i skuffelser, hos mig i livskriser. Du er hos mig, Jesus. Det er der også i dalene, at der er mest vand og flest floder at finde. Når man har været igennem mørkets dal, så ved man, hvordan det føles og kan hjælpe andre. Jesus selv kender mørkets dal og ved, hvordan vi bedst kommer gennem den. Kæppen
er hyrdens våben til at holde vilde dyr og andet væk fra flokken. Og den lange, slanke stav til gengæld er et unikt redskab, hvormed han først og fremmest ømt guider fårene. Han slår ikke med den. Og så når de gennem dalen til de grønne enge. Det er så fint beskrevet i den sidste del af Davids sang, hvordan hyrden dækker bord for ham, salver hans hoved med olie og koppen flyder over. Der tale om store velsignelser. Og fårenes hoveder blev smurt med olie, når der var fluer, som generede dem. Godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever, synger han. Og det må man sige. Hos den gode hyrde er der store mængder af både godhed og troskab. Hos ham er der tryghed. Her er der håb i livet, og det følger en, hvor man færdes. Ikke kun for, at man kan nyde det, også det, men lige så meget for, at det kan blive spredt til andre. Vi kan være dem, der spreder hans godhed og troskab, og den vil følge os. Han fylder os med den. Jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage, slutter David. Det vil sige være i hyrdens nærvær. Det er den største lykke, han kan forestille sig, at være der, hvor hyrden er. Hvis vi er tæt ved Jesus, ved vi, at vi kan være trygge, uanset hvad der sker. For han er med os. Han gav sit liv for os, og han vil gøre alt det, der skal til, for at vi kan trives. Man kan vide det dybt i sit hjerte, og det bringer et helt nyt niveau af salighed. En glæde midt i sorgen. En grundtone af glæde dybt indeni, uanset hvad livet ellers byder på. Så kan man hvile fuldkommen glad. En salig vished om hans kærlighed og omsorg, der nærmest kan få en til at synge. Salige vished, Jesus er min. Han er min hyrde, kalder mig sin. Salige vished, alting er vel. Jesus har købt mig, legem og sjæl. Han er min glæde, han er min sang. Ham vil jeg prise livsdagen lang. Ham skal jeg evigt love hos Gud. Han er min brudgom, jeg er hans brud. Amen. En hyrde glemmer for dig, som løber på den vilde vej, hvor ulven at vente. 99 ens tyve må, det som det kan i ørken gå, det tabte vil han hente. Hvor Jesus lige ledes går, og søger det fortabte for, indtil han det har fundet. Så lad dig finde sjæl og fly, han ind i Jesu vunders ly. Så er I begge vundet. Jeg kommer der, sådan jeg er, sådan jeg kan, bespændt i dødens fare. Jeg er det for, som rente hen. Ak, hjælp mig, red mig ud igen. Af Satans stærke snare.
tag mig i dit nåde skyld, og lad mig så forlive død. Mig ganske dig hengive, foragte verdens selskabsro, og dig er hjertet hul og tro, til sidste ende.